ni på jungler. For godt og vel et over to måneder siden, der sagde jeg til mig selv, at jeg gerne ville i gang med at lære kinesisk. Badminton, det er en rigtig stor sport i Kina, og der er rigtig mange, der snakker kinesisk. Ikke kun kineserne, men også de andre lande, så på den måde synes jeg, det kunne være rigtig spændende. Men samtidig så kunne det eventuelt også åbne nogle døre, både sponsormæssigt, men også måske efter karrieren. Jeg ser lidt på det sådan, at det er aldrig dårligt at kunne tale til sorte sprog. Hej, Yohjar Gammao. Jeg har et samarbejde med en kinesisk skole i Beijing, som kører undervisning via Skype, hvor jeg så over nettet tager en side, hvor jeg kan gå ind og følge, hvad tekster kommer op, og så lærer jeg så at snakke det på den måde og har en dialog med ham. Udover det, så har jeg en lærer her i København, som jeg mødes med et par gange om ugen også for at få ekstra træning. Så jeg bruger rigtig meget tid på det, og jeg synes, det er rigtig, rigtig spændende. Jeg bliver bedre og bedre, og jeg kan forstå mere og mere, og sagtens køre simple samtaler og snakke med taxichaufførerne, når vi er derude og så videre. Og for også at vide, at min fremgang, det er fint, så det giver selvfølgelig også lidt tro på det. Det ville være lidt tough, hvis man bare stod stille og slet ikke anede, hvad det var, man hørte. Jeg vil rigtig gerne kunne tale det flydende. Kunne have et niveau, så jeg ville kunne leve i Kina uden problemer. Nu må vi se, men jeg arbejder i hvert fald videre med det, indtil at jeg har et højt niveau. Zaijian.